shit. Jeg skal... jeg er klar. Og det gjorde I. Shit. Der kom bare en meteor på. Den var lige ved at angribe mig, så. Ding, ding. Prøv at kigge, hvor lidt liv Jens Ole havde. Og han overlevede. Victor, optager du det her? Nå, så Victor optager også en video. Så nu kommer det her op. I kan finde Victor på... Han hedder bare Victor Petersen. Ja, jeg hedder Victor Petersen. Den her bane har jeg aldrig været i før. I kan finde hans dårlige videoer derinde. Ja. Han har lagt videoer ud af sin katte. Vivi! Og der er mega god musik til. Det. Hvad sker der nu? Det der giftige regn. Måske kan det også være snestorm. Så skal man også blive indenfor. Det var jeg et tidspunkt. Der kom bare sne ned på jorden. Og så frøs jeg til at døde.